står sammen på DHI. Efterskolen i Skjern. De er en del af et fællesskab, de mange elever på den populære efterskole i Vestjylland. Et par af eleverne er pigerne på værelse 117. Man hører jo meget om, at DHI er meget kreativt. Og det var da en af de grunde, at jeg valgte DHI. Og min søster er også gået her og hørt rigtig meget godt om DHI, så det var en af de grunde, jeg valgte. Jeg valgte det, fordi der var glas på den, og det var jeg meget interesseret i på et tidspunkt. Ja, jeg valgte det bare, fordi jeg synes, det lød som en god efterskole. De er ved at gøre sig klar til sengetid. Men det er måske ikke så mærkeligt, at pigerne og deres skolekammerater har brug for lidt søvn. For dagen startede for lang tid siden. Vi springer godt 17 timer tilbage i tiden. Roligt, men sikkert begynder pigerne at gøre sig klar til dagens første gøremål. Eleverne på DHI kommer dog langt fra at sovne til starten på dagen. Skoene skal nemlig snøres til det daglige morgenløb. Som dagens første aktivitet bliver skolens elever nemlig sendt på den faste løberute. Man får mere energi af det, så det er dejligt nok. Man får mere energi til dagen. Ej, man vender så hurtigt til det, men nogen synes, det er træls. Dagens næste punkt er energi til krop og hjerne. Nu venter nemlig morgenmaden. Havregryn, franskbrød og frisk frugt bliver dog snart skiftet ud med dagens morgensamling. I skolens auditorium gennemses dagens morgennyheder på storskærm. Og efter fadervor er der fællessang. Og så står der ellers undervisning på programmet. Alle elever har som i folkeskolen dansk, matematik og engelsk. 9. klasserne undervises desuden i fysik, kemi, biologi, geografi, samfundsfag, historie og kristendom. Det giver minus 32. Som noget forskelligt for folkeskolen har alle desuden gymnastik og fortælling. Så er det igen tid til at få tanket kroppen op med energi. Der er tid til frokost. For buffeten står klar med både koldt og varmt, traditionelt og mere moderne. Det er dejligt med varm mad til frokost hver dag, så det er bare godt tilberedt, synes jeg. Og et ordentligt måltid er vigtigt, for forud venter elevernes såkaldte hovedfag eller valgfag. Der findes for eksempel masser af værkstedsfag, som keramik eller metal, eller som her, tegning-maling. Vi sidder og tegner, lærer de forskellige teknikker i at male. Nu har vi jo et rigtig stort udvalg af kreative fag, så jeg tænkte, sidste år havde jeg 3 og designhåndværk, så tænkte jeg, nu vil jeg prøve noget nyt. Så valgte jeg at tage det tegning-maling, fordi det er egentlig sidste gang jeg tegnede, det var i børnehaven, tror jeg. Så det var sådan lidt, det kunne da være spændende at prøve det igen, sådan for alvor. Men der findes også mere bevægelige fag, som for eksempel drengegymnastik. Meget af det, vi øver her til drengegymnastik, det er spring og forskellige ting. Ikke sådan noget filmset dans, sådan noget som de. Så det er rigtig sjovt. Vi har fælles gymnastik om torsdagen, hvor det både er piger og drenge. Så det er som godt nok, det er sjovt nok, det er sjovt, når det er bare drenge. Og så er der mere spring, og det er lidt federe. Et andet sted, hvor de også bruger hænderne, er i hovedfaget beklædning. Det var vores opgave at lave en t-shirt, lang kjole, eller i hvert fald en overdel. Vi har nogle faglige, nogle rigtig gode lærere til det. Der er altså masser af muligheder på skolen, hvor valgfagene strækker sig lige fra for eksempel jagt, spring og lektiehjælp over drama, band, glas og cross til trædrejning som her. Lave forskellige ting med drejebænke og
Ja, så har vi også lavet nogle... Altså, så kan man også lave knive og... Ja, lidt af hvert. Nej, der er ikke rigtig nogen piger i det her fag. Det er nok bare mest et drengefag. Jeg tror bare, at drengene de interesserer sig mest for træ. Har man lyst til at få beskidte fingre, kan man også det. For eksempel i motormetal. Det er, hvor vi laver knallert og krosser og motor, alt muligt. Der bliver skruet og hamret, skilt ad og samlet. Men man kan altså også komme ud og lege lidt, for en mulighed er at melde sig til cross. Her får skolens elever lov til at give gas på rigtige motocrossbaner. Efter eftermiddagens udskejelser er det tilbage på værelserne. For der er nemlig dømstille-time. Her har samtlige elever tid til at kigge på lektier og for en stund koble lidt af fra den daglige trummerum. Men inden længe venter der igen energi. Aftensmaden står nemlig på bordet. Tiden er kommet til aftenhygge. Aftenhygge, som kan klares på flere forskellige måder. Turn the music up in here. I still hear her loud and clear, like she's right there in my ears. I just don't know who you are. Turn the music up in here. I still hear her loud and clear, like she's right there in my ear, telling me that she wants to own me, to control me. Come closer, come closer. And I just can't pull myself away from your spotlight. Vi sad på en hjemmeside, der hedder Cleverbot, som er sådan en amerikansk hjemmeside, hvor du sidder og snakker med en computer, og det er faktisk helt vildt sjovt, du har en samtale med en computer. Og man kan også godt skrive på dansk, hvis man ikke er så god til engelsk. Jeg er endt her, fordi at min storebror, han er gået her før, og han sagde, at det var en rigtig fed skole, så vil jeg også prøve den. Så er der masser af fede ting. 2 storebrødre. Ja, jeg kommer, fordi jeg godt kan lide keramik og glas. De tilbyder en glasklasse, hvor du laver glas, stråle og sådan noget, og det er derfor, de er her. Jeg kom her, fordi at jeg godt kunne lide at lave noget kreativt. En lang dag er ved at være over. Dagen sluttes af med aftenssamling. Der ser man nu kun sorte muld, og stubene de golde. Så er vi altså tilbage ved sengetid. Men hvorfor har pigerne overhovedet valgt at tage på efterskole? Og hvordan er så livet sammen med alle de andre? For mig personligt, der var det ikke så meget det med det faglige. Der var det meget det der med sociale og oplevelsen. Og altså, man hører alle, der har været på efterskole, de synes, det er så dejligt. Så man vil gerne prøve det. Og ligesom opleve det selv. Og altså indtil videre, der er det præcis som jeg, altså så dejligt. Ja. Jeg var bare rigtig skoletræt, og så trængte jeg til at prøve noget andet, der ikke bare var faglige fag hele tiden. Også de kreative. Det er meget anderledes forhold til folkeskolen normalt. Ja. Hvordan? Man er mere fællesskab, man er et stort hold i stedet for klikker, som vi tit er på andre skoler. Og allerede nu, vi har ikke været her så lang tid, men allerede nu er det virkelig bare som om, vi har kendt hinanden i evigheder, og vi er simpelthen kommet så tæt sammen. Altså, man er jo ikke bare veninder, når man kommer herop, man er med sådan en familieagtig. Man er meget tættere, og man kan snakke om alting. Og ja. Præcis. Altså, ja. Og, ja, altså, vi snakker bare om alt. Der er ikke sådan noget, vi ikke snakker om. Man får et søskendeforhold indbyrdes. Og det er ufatteligt hurtigt, før vi fik, eller til at vi fik det. Ja, det var ikke akavet fra starten af. Nej. Ja, overhovedet ikke. Altså lige fra starten, jo, de første 10 minutter, der var det sådan lidt, at nu skulle de lære, hvad hinanden hed og sådan noget. Men og så blev det hele meget bedre, og efter en dag, så
følte vi allerede kendt hinanden. Ja. En typisk dag er slut på DHE efterskolen i Skjern. Men hvad er DHE egentlig? Det kan forstander Uffe Østergaard fortælle. Hvad hedder skolen egentlig? Den danske husflids efterskole i Skjern. Det er sådan vores officielle hurtige lange navn, men den hurtige version af DHE Skjern efterskole. Hvor skal du hen? Jeg skal på Skjern. Eller DHE. Hvad er det, der gør DHE speciel? Vi er den eneste efterskole i Danmark, som har den vægtning af lige de kreative fag. Så det er obligatorisk, at man skal have et af de fag. Vi kunne aldrig have for eksempel idræt som en linje på linje med sammen med træ og beklædningssyning. De vil altid have den der særlige status, og så vil vi vil gerne tilbyde mange andre ting, men hvis man spreder sig rigtig bredt, så ender det med, at man ikke når i dybden med det alligevel. Så vi siger, at vi har 3 ben, og det er det kreative ben, det boglige ben, og så er vi en aktiv skole, hvor jeg har i alle årene løbet morgenløb 2 kilometer med alle eleverne hver morgen 20 minutter i 7, og så skal de have minimum 4 til 5 timer gymnastik om ugen. Jeg tror meget, at vi har lavet vores egen model. Vi er ikke helt som alle andre, men der er heldigvis mange ting, som jo går igen på efterskoler. Altså, der er en skelet, der er en rytme, der er en dag, der er en rutine. Den er meget værd. Hvad er en husflids efterskole? Det er en ganske almindelig efterskole, men med vægt på de kreative fag, der førhen hed husflidsfag. Og det var dengang, man skulle lave de ting, man havde brug for i sit hus, i sin stald. Og i dag, der kan man jo købe alting, men vores elever, de lægger jo meget vægt på, at det er noget, de har bearbejdet med deres hænder. Hvis det er husflid, hvorfor er der så meget gymnastik og idræt? Jeg har før fået den bemærkning, men hvorfor gør I så meget gymnastik? Er I ikke en husflids efterskole? Men hvem siger, at man ikke kan begge dele? Dem, der er gode til gymnastik, er ikke nødvendigvis dårlige til husflid, eller modsat, eller omvendt. Hvordan ser du på skolens fremtid? Vores fremtid er mindst lige så lys, som den nu kan være for efterskoler. Jeg tror ikke på, at man kan slukke det lys, selvom der er besparelser, der toner ind over os. Så den tror jeg ser rigtig god ud. Jeg er helt sikker på, at vi ikke er en uddøende race. Vi er unikke på vores område, og det vil der altid være elever, der gerne vil have den treenighed af de ting, vi har.